Hej og velkommen til den her video, der er Viggo med. Hej. Det er min lille søster. Vi skal teste nogle ting, den har jeg lavet før. Ja, det bliver vildt fedt. Jeg synes, den er rigtig sej. Og jeg kan bevæge den mod her. Kom med den lige. Jeg kan bevæge den alle mulige steder, så lidt mere skråt her. Og bolden følger med. Men jeg har ikke så meget plads, så jeg kan ikke så meget her. Jeg vil også prøve. Ja, og Viggo går bagefter. Nej, ja, Viggo bagefter. Så nu er det Viggo. Og I skal prøve det derhjemme, det er virkelig fedt. Så kommer jeg lige. Og nu har jeg startet på fuld! Ja! Okay, så er det min lille søster, der kommer ind. Og den her YouTube-video skal vi sende på YouTube. Ja, det skal vi. Der kommer ind på YouTube, ikke på Instagram. Du skal ikke tage den. Hvad var det? Popcorns. Nej! Nej! Vi går lige stille. Helt lige og stille. Okay, færdig. Videre til næste ting. Hej, Viggo slukker lige på den her. Nu går vi videre til næste ting. Og hvor Viggo skal kaste et kort på mig, så burde jeg faktisk sådan få nogle røde mærker. Så vi... du skal bare kaste kort på mig. Okay. På min ryg. Og nu ser jeg lige ved mig. Ser man lige mig, så skal jeg afføre mig selv. Man skal kunne se mig. Jeg ved det. Kom med mig. Nu er den slukket eller sådan? Nej. Nu kaster du. Jeg failede lige. Jeg er bange seriøst. Ej, jeg failede. Min balle. Jeg failede igen. Okay, nu rammer jeg lige på ryggen. Hey. Det gør ondt. Er der kommet noget? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke se det. Men det gør i hvert fald virkelig ondt. Kom igen. Okay, du skal lige flytte dig. Jeg skal bare sådan kaste virkelig hårdt. Så. Er der ikke et lige kort eller sådan? Der er alle mulige andre kort. Der er også nogle her. Ja, de er så gode, mand. Hvorfor har du ikke givet mig dem? Du fik faktisk en rev. Ej, gjorde jeg? Ja, se det. Åh, Her er jeg. Prøver lige igen. det er kort. Så skal jeg bruge dem. Ej, vent, kortet. Prøv at se, hvad der skete med kortet her. Ja, jeg kom lige til at flække det lidt. Det er lige meget. Jeg skal bare ødelægge din krop. Ødelæg den! Au! Ødelæg den! Okay, det er nok, det er nok. Hvor må jeg se den? Må jeg se, om du har fået nye? YouTube. Jeg ser, om du har fået nye. Du har faktisk fået en fucking stor en. Okay, Nej, jeg YouTube. giver det lige nu. Nej, ikke mere. Okay, vi vil filme lige nu. Det her, det er så hans ryg. Er der mange mærker eller hvad? Ja, så han har fået mange røde mærker. Det er sådan lige her. Det kan Ja, og de to er også røde. Så jeg må slå sig. Selfie. Ja, selfie. Og nu slutter videoen. Ja, hej. Hej. Men du er